Det vi har at gøre med, ja. Og det er simpelthen noget, man godt kan... Der er sådan en lille... Ja, der er rapporteren, ja. Ikke? Som også får en fugl i, lige en fugl i ægget der, ja. Og der sidder de altså klar der til at, at angribe og se, hvem er, hvem er grimmest af alle de mennesker. Og der var han så. Der var han. Ja. Men det er heller ikke... Og det er så en af dem, der tænker, jeg går med en map hen over hovedet, fordi så bliver i hvert fald ikke angrebet af en fugl. Det kan overhovedet ikke lade sig gøre. Og det samme der. Han har en paraply foran. Og så kommer han gående med fortasken. Og der var han der med fortasken. Og det er 4 dage i træk. Det synes jeg måske også godt, du kan være lidt bedre til at gætte. Ja, undskyld. Ja. Ja, det er rigtigt. Det var du faktisk ret i. Det var helt op. Ja. Jeg synes, det er et herligt klip, det her. Det er fantastisk ja, klip. Ja, det er skideskægt. Ja, men Anders, selvom vi sidder her og griner og har det sjovt, så må vi ikke glemme, at der er nogle mennesker, som ikke har noget at grine af overhovedet. Mange steder i verden er der krige, som fører til sult, fattigdom og død. Det er krige, som vi ikke hører om, fordi de foregår i nogle lande, som vi enten ikke kender eller ikke kan finde ud af at udtale. Det gør bestemt ikke tragedien mindre. Der er borgerkrige, hvor folk de lever side om side. De slås, fordi de ikke andet at bruge deres tid på. Lande, der bliver splittet. Folk, der simpelthen bliver jaget for flugt. Ofte så bliver det jaget for flugt til lande, hvor der også er en flygtning på vej ud fra landet, fordi der også er krig der. Det er skruen ude inde. Du kan gøre noget. Du kan være med til at stoppe det her vanvid. Du kan sende dit bidrag til Lonnie Starfondens kampagne Red hele verden. Du kan nemlig sende dine penge i en kuvert, mærk kuverten, adressen til de varme lande. Og så er jeg sikker på, at der sker noget. Bum! Mine damer og herrer, ikke mere nød og elendighed, så skal vi nemlig have for. Det er jo enormt rørende, det her, Anders. Ja. Du er nærmest ved at vræle, jeg kan godt se det på dig. Anders, selv en bredskuldret mand kan få hold i nakken, som vi altid plejer at sige. Og det er selvfølgelig overført betydning. Men vi har alle sammen været ude for noget enormt grimt. En oplevelse fra vores barndom. Har du sådan en grim oplevelse, du gerne vil fortælle om? Ja. Kan du fortælle, hvad der skete? Hun kom meget spændt, det kan jeg godt mærke. Ja. Og du skal slet ikke tænke på, at vi ikke har særlig travlt. Og jeg har virkelig, der er mange, men en af dem er, at jeg spillede blok. Jeg sætter mig lige herover, for det kan godt være enormt svært at snakke om. Jeg spillede blok. Blokfløjte, det var 6. glas. Ja. Og jeg havde ikke lyst til at spille blokfløjte. Ikke lyst, siger Anders. Og så skulle vi spille blokfløjte alligevel, men så ville jeg ikke spille. Og så ligger jeg blokfløjten på på bordet. Han ligger midt for gulvet. Og så kommer læreren hen, ikke? Læreren siger, Anders var dårlig til at spille fløjte. Og så kommer hun hen, og så slår hun rigtig, rigtig hårdt ned i bordet. Problemet er bare, at hun rammer, hvis det er fløjten, ikke? Ja. Så rammer hun den her fløjten. Det kan betyde mange ting. Og så får hun... Altså, gør det ondt i hendes hånd, og så bliver hun endnu mere rasende, og så spytter hun mig, altså ikke sådan... Spytter Anders lige ansigtet? Fordi hun råber så meget, så spytter hun mig lige ansigtet. Ja. Og så siger jeg helt bebumset, og helt bebumset, siger 12 år gammel i 6. klasse, siger jeg, følger dig håndklæde med næste gang. Ja. Og så får jeg virkelig skæld ud, og det var den ene af de, ja, og så var det, det var bare... Ja. Anders spiller sjov op for læreren. Ja, det kunne hun ikke lide. Nej. Nej. Hvad går der igennem hovedet på dig, da det sker det her? Det kan jeg ikke huske. Anders kan jeg ikke huske det. Hvad går der igennem hovedet for læreren? Jeg tror, hun er rigtig rasende. Rigtig rasende. Ja. Uddybende svar, I får her fra Anders. Ja. Hvad gør du med de tanker, der går igennem hendes hoved? Og det spytte der i ansigtet. Jamen, jeg ved, at man er 12 år gammel. Hvad stiller man op med en lærers tanker? Hvad stiller mere, man det op? Var, det var sgu da mere mine tanker i virkeligheden. Det var mere hans tanker, siger han. Jeg gad ikke at spille med den blokfløjt, men det skulle vi. Nej, tak for den rørende historie. Bum. Tak skal du have. Giv lige meget. Ja. Man får så en rigtig følelsesmæssig rusjetur, ikke? Mm. Ja. Og hvis der er noget, der er lyst til at snakke mere om, så er du velkommen i min have, og du kan også invitere mig, det kan jeg se på, at du har lyst til. Ja. Når vi vender tilbage efter pausen, så er det stadig med en brandvarm cocktail af Anders Freinholt og Lonnie Star. Nu go away. Har du sagt nej til noget, rent fagligt? Jeg kan bare ikke huske. Jo, det... Nej. Jo. Oh.
Får du overhovedet nogen tilbud, Anna? Velkommen tilbage til Vild med Talent. Vi har besøg af radiotalentet Anna Breinholt, og vi skal snakke lidt privat. Det skal nemlig handle om grænser, og så har jeg også et par overraskelser i ærmet. Men først, Anders, er du nogensinde til at komme til at overskride et andet menneskes grænse? Der mener jeg selvfølgelig off the record. Ja, naturligvis. Der kan jeg sige, at det har jeg garanteret. Og jeg kan bare ikke huske. Jo, det... Nej, jo. Det har jeg garanteret. Det tror jeg sker ofte, men det er så nok meget mere sådan arbejdsmæssigt. Privat har jeg nok ikke. Okay. Jamen altså, der er også grænser for, hvad du går med til. Garanteret, ja. Ikke? Har du sagt nej til noget rent fagligt? Hvad med ikke rent fagligt? Der har jeg aldrig sagt nej til noget som helst, men jeg, rent fagligt har jeg sagt nej til. Får du ud nogen tilbud, Anders? Ja, det gør jeg. Okay. Ja. Om hvad? Der, om jeg kunne tænke mig at få lige en Baun Danielsens job, og så er det ikke engang løgn. Okay, nå, det vil vi jo glæde os meget til. Nej, det skulle man ikke, hvis det er så heller. Okay, jamen det vil jeg så lade være med. Jamen, hvad med sådan noget med at bygge en flyvemaskine, og så køre den ud over en bro? Er det noget, du tit gør? Ja, og det er noget, jeg er vild med at gøre, også fordi mine hænder er skruet så godt sammen, så jeg er jo en form for gæveløs, og elsker bare at bygge ting. Ja, så står jeg. Nu, du selv er inde på det der med flyvemaskiner, der er hjemmelavet, så er der nemlig en masse folk, som synes, det er simpelthen lykken at bruge 6 måneder på at bygge noget, og så smadre det i løbet af få sekunder. Skal vi se her. Det kunne sagtens have været mig bare på ungdomsskolen, det der. Det du kunne godt bygge sådan en flyvemaskine der? Ja, bare cyklen havde været fin, tror jeg. Okay. Elvis havde været god, den kom jeg da godt lige. Du har Elvis, siger du? Ja, der var en af dem, der lignede Elvis. Ham kender jeg ikke. Det er lige meget. Ej, jeg tror, du sidder og dækker en masse personer i aften. Ja, det tror jeg. En anden en, der ikke er bange for at kaste ud i grænser, det er mit båndafvikler Tove. Hun afprøver nemlig grænser hver uge for, hvad den menneskelige krop den kan holde til. Lad os prøve at se det. Så kan I roligt smide skeen fra Lapskovsen. Her er Tove med ugens klip. Det er klasse, det er stil, det er udholdenhed, det er tallerken på pind. Behøver jeg at sige mere? No. Og det gamle kineseri, og det gamle pind, og det gamle tallerken. Så kører vi. Hvad er det nu? Så skal man have den til at dreje endnu hurtigere. Tip. Tør, tør. Er den? Dip. Dip. Jeg er stum. Mine damer og herrer, så er det blevet tid til publikumsrunden. Jeg har stillet mig her blandt helt almindelige mennesker. Og de har simpelthen en masse svar.